Godmorgen til vores morgenkærs. Godmorgen. Klokken den er ved at være 7:45. Vi skal til at gå med vores hund. Men jeg har lavet en lille sådan morgenrutine her. For jeg er sådan solomor til to børn. Og I kommer også til at se, at min yngste datter, hun kommer faktisk til at sidde time out undervejs. Og hun bliver også temmelig hissig. Hun er ikke et morgenmenneske. Men i dag er vi på vej i børnehave. Vi skal gå om 5 minutter, så jeg skal skynde mig og gøre det sidste klar, så vi kan komme ud af døren. Så kom med og se, hvad vi laver her om morgenen, inden vi skal i børnehave. Godmorgen, Zoe. Har du sovet godt? Er du klar til at komme i børnehave? Ja. Godt. Lad mig bare håret. Nu er I lige set, at jeg gjorde mig klar. Imens jeg er ved at gøre mig klar, så gør Zoe sig også klar. Lige nu sad hun lige og tegnede til at starte med. Men så plejer hun at gå ud og tage tøj af. Men problemet er lidt, at Zoe vågner altid sammen med mig. Hun vågner lige så snart, jeg lige står ud af sengen. Så derfor hun oftest vågen længere tid end hele jer. Men det første, hun plejer at gøre, det er egentlig, hun vågner lige, og så går hun ud og gør sig klar for dagen. Hun tager tøjet af. Altså nattøj, så kommer hun ud og tisser og børster tænder. Og så tager hun tøj på. Hun gør det egentlig selv, og hun klarer det faktisk super, super flot. Og derefter, så er det faktisk bare morgenmad. Så er hele blevet vækket og er i gang med at tage tøj på. Jeg prøver at gøre rent og rydde op lige altså undervejs hele tiden. Og det samme, mine børn de bliver opfordret til selv at gøre de ting, de kan gøre, som at tage tøj på, hente en ske, bære koppen hen på køkkenbordet. Og de ting, de selv kan, så de ligesom er med til at, ja, at hjælpe til i husholdningen, sådan så at vi er et fællesskab. Så ja, nu er Haley ved, at jeg skal til at have morgenmad, så hun lige får noget tøj på. Så nu går vi i gang med at spise. Så blev det endelig min tid til at spise morgenmad, og som I kan se, der stikker der en arm ud op fra trappen af, at det er faktisk Haley, der sidder i timeout lige nu, fordi hun simpelthen ikke vil høre efter. Så ja, jeg spiser morgenmad, og hun sidder i timeout. Hvad for noget? Hvorfor skal vi ikke have en rikkedunk? Du har en rikkedunk i rygsækken. Nu er vi på vej i børnehave. Vi skal først. Hvad for en børnehave kommer vi til først?
Det er først din børnehave. Og så er det, hvor Zoe hen, så er det Zoes børnehave. Og så er det min børnehave. Så lad os komme sted. Lægger du pinden ind? Godt. Og den skal ned og ligge, skat. Den skal ned og ligge. Kan du det? Ja. Sådan, så hjælper jeg dig resten. Så kravler du bare ind. Op og sidde, Haley. Kom. Det er cola, mor. Der er bare cola eller noget. Sætter jeg op. Godt. Kan du prøve at begynde at tage scenen på? Så tager du din scene hen over dig. Men hvorfor er der et hul? Det er der bare. Ved det ikke. Kan du også begynde at tage din sæl på, Zoe? Så. Er du faldet i søvn? Nej, jeg var bare hat af. Du slapper bare af. Jeg vil min børnehave. Er du klar til at komme ind og få en god dag? Ja, og det faktisk så nemlig, at vi kan altså meget, meget, meget godt på mit mur. Godt. Den gravlige. Ja, kan du vaske hænderne? Det er der, vi dig. Ja. Nu er Hane afleveret, nu skal Zoe jeg ud til benen og videre til hendes børnehave. Hvor er vi henne nu? Hvor må du herhen? Hvor er vi henne? Er du klar til at komme ind i børnehaven? Ja. Yeah. Okay. Prøv at se. Man skal gå igennem din legeplads, er det ikke rigtigt? For at komme hen til din stue. Det er lidt skørt, men det er under det her corona her. Kom og kom igennem hele legepladsen, for at komme hen til din stue. Så er vi kommet til dagens eller morgens sidste stop. Jeg er lige parkeret på min parkeringsplads i min børnehave. Den ligger derinde. Så nu skal jeg på arbejde. Så rigtig, rigtig god dag til jer. Nu er vi klar. Nu skal vi afsted i børnehave. Vi skal ud og koge, og så skal vi afsted i børnehave. Håber, I kunne lide vores video her. Giv os lige et like og abonner os lige på kanalen. Og hvis I kan lide videoen, så kan det også være, at jeg kan lave sådan en aftenrutine. Nu må vi se, hvad I kan lide eller ej. Men vi ses næste gang. Hej hej!